det her, det vil ændre dit perspektiv af hele verden. Farvel, men lige inden vi smutter, så skal vi snakke om Law of Attraction, som også på dansk er loven om tiltrækning. Og loven om tiltrækning, det er faktisk bare en naturlov, ligesom loven om tyngdekraft. Sådan, hvis du smider en ting op, så vil det altid ryge ned. Vi er alle sammen lavet energier og atomer, som ligesom kvantefysik er lige tiltrækker lige. Som ligesom, at hvis du er en positiv vibration, så tiltrækker du positive omgivelser og positive mennesker, og det samme med omvendt. Samme også med rige, de bliver rigere, og fattige, de bliver fattigere. Og hvis jeg også kender det der med, at man siger sådan, vi vibing, eller vi klikker sammen, så det er fordi, at I er på samme vibration, og kan mærke sådan en connection i jeres vibration, fordi I er den samme niveau vibration. Okay, så der er lige voiceover her, og jeg vil bare lige sige, at vi glemte at sige, at den her video, den vil hjælpe jer med at forstå, hvad Law of Attraction er, og hvordan I kan bruge den til at få det, I gerne vil have tiltrukket i jeres liv. Der handler det rigtig meget om ens tanker, som så bliver til følelser, og som så bliver til handlinger. Og hvis man så har nogle gode tanker, så får man gode følelser, som bliver til gode handlinger. Ligesom i ordet attraction, det slutter på action, og det handler rigtig meget om, at man skal til handling, og at få det, som man gerne vil have i ens liv. Man så har fokus på, det får man mere af i sit liv. For eksempel lige nu så fokuserer jeg rigtig meget på sang og musik, og nu møder jeg også rigtig mange, som der også fokuserer på det samme som mig. Hvis man for eksempel også fokuserer på sine regninger, så vil man også få flere regninger. Så basically så vil du få mere af det, som du fokuserer på, og få øje på mere af det, som du fokuserer på. Så handler det rigtig meget om ens mindset og overbevisninger. Fra man er 0 til 7 år, så bliver man opdraget og ser verden for første gang. Der får man rigtig mange overbevisninger. For eksempel, hvis nu ens forældre de er rigtig succesfulde, og de lærer dig, at det er rigtig nemt at få succes, så vil du have en overbevisning over det, og så vil det blive meget nemmere for dig at få succes. Og sådan vil det også være omvendt. Der er også blevet lavet en undersøgelse i en klasse, hvor at en matematiklærer har givet en matematikopgave ud til sine elever. Og så har han delt klassen op i to, og den ene halvdel af klassen har han fortalt, at det er en rigtig nem matematikopgave, og de sagtens skal klare det. Og den anden halvdel af klassen har han så sagt, at den er rigtig svær, og han forstår godt, hvis at de får fejl og ikke kan finde ud af det. Den ene halvdel har så klaret det rigtig godt, og rigtig godt. Og den anden har klaret det ikke særlig godt og fået mange fejl. Og det betyder også rigtig meget, om man har fået at vide, at det er nemt eller ikke, og hvad man tror på. Hvis du gerne vil have nogle ting manifesteret i dit liv, så skal du stole på, at de kommer, og stole på, at du fortjener at få det. Og manifestation, det er bare en ting, der er der. Altså ting, du tiltrækker i dit liv. Som I kan høre, så er mindsetet rigtig, rigtig afgørende for din virkelighed, og det har virkelig meget power. Altså, det betyder virkelig, virkelig meget for din virkelighed. Den har i hvert fald meget mere power, end I måske ved, har vi i hvert fald fundet ud af igennem et halvårsprogram af Bob Proctor, som også er en Law of Attraction coach, eller ikke coach, men lærer andre om det. Mindsetet er faktisk underbevidstheden, og den er meget, meget stærk, som sagt. Og for at ændre din underbevidsthed, hvis du gerne vil ændre det, fordi at du tiltrækker også ting, du ikke vil have i din underbevidsthed. Men det du gør for at ændre din underbevidsthed, det er at bruge din bevidsthed, som bevidstheden er lige nu, altså det du ser og hører og mærker og føler. Og det kan du gøre ved for eksempel at gentage sig med affirmationer ved at sige om morgenen, måske fordi at det er lige der, hvor du vågner fra dit drømmestadie er. Så kommer det ned i din underbevidsthed, og på den måde får du ændret det. Hvor du fx siger, at hvis du gerne vil tiltrække flere penge i dit liv, at sige, at jeg får strømmende med penge hver dag. Og så husk den der følelse, at du får det, fordi at det er meget, meget vigtigt, fordi at følelsen er det vigtigste. Og nogle gange kan det også godt være ret vigtigt, at du finder ud af, hvorfor du egentlig tænker, som du gør, og hvorfor du egentlig tænker det her om dig selv. Hvem er det, der har fortalt dig det?
Og når du siger det, så skal det også vigtigt, at du siger, at jeg er glad og taknemmelig for, at jeg nu også i din nutid. Fordi hvis du siger et fremtid, så vil det altid være noget, der vil ske i fremtiden, og så vil det aldrig ske. Fordi hvis du tænker, det vil ske, jeg vil snart få da. Altså, sig du allerede har det. Det er vigtigt, at du selv tror på, at det kommer, og at du tror på, at du fortjener pengene, fordi ellers vil de ikke komme. Så er det også meget vigtigt at elske sig selv, fordi hvis du elsker dig selv, så kan du opnå hvad som helst. Og det mener vi, det er ikke bare noget kliché citat. Kan man sige det? Ja. Okay. Vi er ikke de eneste selvfølgelig, som der bliver om Law of Attraction, og som det også har virket for os. Og vi vil fortælle lidt senere i den her video med vores oplevelser. Men dem, der ellers ved det er kendte, det er Lady Gaga. Hun har sagt, at hun var sanger, før hun var sanger. Og så har hun sagt det så mange gange, at hun til sidst troede på det, og man tiltrækker den, man er. Og så til sidst, så blev hun så sanger. Så er der også Ariana Grande. Hun har også lavet en sang, der hedder Just Like Magic. Og den fortæller, det er meget tydeligt, at hun snakker om Law of Attraction i den sang. Så den kan I lige gå ind på Spotify og høre nu, hvis I vil. Så er der også Shawn Mendes, og han har faktisk i en dokumentar om Shawn Mendes, hvor han siger, at han har skrevet ned, at han er sanger og så videre. Og ja, det er sådan en slags metode, at man skriver det ned sådan morgen, middag og aften. Så det kommer ned i et underbevidsthed. Bare nogle af de få kendte, vi kender, der ved om Law of Attraction, men der er så mange andre, der også ved om det, men det er bare lige dem, som der er de allermest kendte, som jeg tænker, I nok også kender. Jeg vil linke til andre YouTube-kanaler og mere om Law of Attraction i beskrivelsen. Så tjek det ud. Ja. Det skal vi ikke. Ja. Så tjek det ud. Tjek det ud. Nu skal vi snakke om set it and forget it, og det er simpelthen at sætte intentionen og hvordan du kan opnå dine mål. En af måderne til at sætte intentionen er som sagt at skrive dit mål ned og læse det op masser af gange. Men en anden ting, det er også at visualisere det, og den er også meget god, det er, at du sætter dig ned og hører noget musik, måske laver en playlist på Spotify, som der får dig til at være i det mood, du nu gerne vil være i, som der får dig til at tænke på målet, og så skal du bare visualisere, at det allerede er sket, hvad det er, for eksempel, at du måske har fået 1.000 kroner, at du så visualiserer, at du får det. Det er lige meget, hvem det er, eller... Men bare, at du får det, og så ligesom mærke pengene, og sådan noget, fedt på dem. Og så bruger jeg dine 5 sanser, som er, hvordan de føles, hvordan de ser ud, og hvordan andre siger til det, du har fået. Det er også meget vigtigt, at du er en høj vibration, efter du er visualiseret, fordi hvis det er, at du går hen til at være negativ bagefter, så vil det overdække din intention, og så vil det være lige meget og ikke betyde noget. Så det er vigtigt, at du bare er en høj vibration, og det behøver ikke at være en høj vibration på grund af det, altså på grund af dit mål, men det kan også være bare at være i nuet. Og hvis I gerne vil lære, hvordan man kommer i en høj vibration og bliver i den, så gå ned i beskrivelsen, og så er der en video om det. Det er ikke en, vi har lavet, men en, som der er virkelig, virkelig god. Så se den hele, den er virkelig, virkelig god. Den næste metode, det er lucid dreaming, og hvis I ikke ved, hvad lucid dreaming er, så gå op i det her eller det her hjørne og se vores tidligere video om lucid dreaming. Men når det er, at I er bevidst om, at I drømmer, så forestil jer, at I allerede har fået det, og det er jo mega nice, at ligesom at gøre det, eller forestille sig det i lucid dream, fordi det føles så rigtigt, fordi man ligesom drømmer. Det føles næsten som virkeligheden. Og så vil det også komme ned i din underbevidsthed, fordi når du drømmer, så ser du bare refleksioner af dig selv, ligesom du gør i virkeligheden. Og ja, det alt er bare din underbevidsthed. Så er det rigtig vigtigt at give slip, når man har taget handling, og forvente, at ens mål det kommer til en. Ligesom at hvis man nu har bestilt noget mad på en restaurant, og man venter på, at det kommer, og man ved, at det kommer til en, og så skal man bare hygge sig med det og være i nuet, og så vil det komme til en. Det er rigtig vigtigt, at man lever indenfra og ud, i stedet for at lade ens omgivelser styre ens glæde. Man kan forberede sig på, at man allerede har opnået sit mål. For eksempel, hvis man nu godt vil have 2.000 kroner, så kan man skrive en liste om, hvad man godt vil købe, når man har fået de 2.000 kroner. Så vil man blive i en bedre vibration, og
så vil man mere forvente at vide, at man kommer til at opnå ens mål. Da I ikke føler, at penge kommer til at komme i en god vibration, så tænk på, for eksempel hvis I vil bruge de 2.000 kroner på en mobil, så tænk på en ny mobil i stedet, for det kan være, at I måske er mere glade for at få en mobil end at få 2.000 kroner. Så nu. Men 2.000 kroner, det er jo lidt for en mobil. Ja, men det. Og nu skal vi snakke om oplevelser, at hvad vi har oplevet i forhold til med Law of Attraction, vi har manifesteret bevidst, eller noget, vi bare har lagt mærke til. Nana, hun har set 32 rigtig meget. Alle mulige steder, som nogen har kigget på klokken, og på Instagram, eller bare alle mulige steder. Og så lidt efter, så begyndte jeg så også at se 32 alle mulige steder, når jeg sådan fokuserede på det. Og når jeg sådan ledte efter det, så så jeg det aldrig. Men når jeg bare var i nuet, kom det bare til mig. Var vi på en restaurant på et tidspunkt, hvor at Nana hun sagde, at det var bord 72. Så jeg var også begyndt at se 72. Og så var jeg bare sådan, what, det er jeg også. Og hvad er lige chancen for fra 1 til uendelig, at vi lige ser 72? Og starten af mit sabbatår, så begyndte jeg at fokusere virkelig, virkelig meget på skuespil og have acting classes online og rigtig meget med det. Og så en af mine mors venner begyndte jeg at skrive med, og så skrev han så, at han faktisk er dramalærer, og han underviste nogle meget kendte skuespillere. Altså, de var ikke kendte dengang, men det er de nu. Jeg ved ikke lige, om jeg må sige navnene, så... Men det var for nogle kendte skuespillere. Og... Han sagde så, at jeg godt må komme i praktik med dem. Og det er så desværre ikke kommet endnu, fordi af coronarestriktionerne, men det kommer helt klart snart til. Så det har jeg ligesom tiltrukket, fordi at jeg ligesom er begyndt at fokusere på skuespil, at det så er kommet til mig. Og det har jeg ikke bevidst manifesteret, at jeg ligefrem skulle have nogle kendte skuespillere, jeg skulle i praktik med, men det ville jeg virkelig gerne, og ja, det synes jeg i hvert fald var vildt. Og jeg har fokuseret rigtig meget på sang, og så har jeg visualiseret meget sådan, at jeg stod på scener og sang. Og så har jeg optrådt på 2 øer i Danmark her i sommerferien. Og så har jeg også optrådt i Spanien, da jeg var på kursus, på lydhealing-kursus. Og så har jeg også skrevet min første autograf. Første autograf? Danmark. Ja, og det var også mega vildt og fedt. Så har jeg været på et selvudviklingskursus, hvor at hende læreren, hun fortalte om, hun havde sat en intention om, at hendes far ville komme hjem. Og han havde skrevet sådan et selvmordsbrev, og så var han forsvundet. Og så havde hun sat en intention om, at han ville komme 8:30 ind ad døren. Og så ringede han så næste morgen og sagde, at han havde prøvet at begå selvmord, men det var ikke lykkedes, og nu ville han gerne hjem. Og så kom han så hjem ind ad døren der 8:30 om morgenen. Jeg tænkte rigtig meget på en person, og når jeg gik ned til busstoppestedet, så tænkte jeg så på, at den person ville komme. Og forestillede mig personen, være dernede og hvad der skete og sådan noget. Og så så jeg så personen, når jeg gik derned. Og det er sket rigtig mange gange i træk, hvor jeg så tænkte på den person, og personen så har kommet. Og da mig og Petra vi var på Christiansø, så skulle jeg til at bestille en burger, og... Så sagde hun så, at hun var meget sikker på, at der ikke var flere bøger tilbage. Men hun sagde så, at jeg bare skulle komme tilbage efter en halv time. Så vi tog så en tur, og jeg satte intentionen om, at jeg allerede havde fået bøgeren. Og jeg bare sådan, bøgeren. Og så kom jeg så tilbage, og så spurgte jeg, om der var flere bøger tilbage. Og så sagde hun, ja, det er der. Og så var jeg bare sådan, ja, selvfølgelig er der det. Hun sagde faktisk, at... Hvis det var, jeg kom 1 minut tidligere, så ville hun have sagt, at der ikke var nogen burger til mig åbenbart. Det sagde hun til mig, men jeg forstod det ikke helt, men jeg var bare sådan, what? Det lød ret vildt. Så. Men alligevel så er det ikke så vildt, fordi jo mere man undersøger Law of Attraction, jo mere logisk er det faktisk, og så kan man genkende det i sit eget liv og tænke, når det er derfor, og så videre. Jeg tænkte rigtig meget på, at jeg godt ville have en coach, som skulle hjælpe mig igennem et program om The Law of Attraction. Og så efter der var gået noget tid, når jeg ikke tænkte så meget på det mere, så var der en coach, som der kontaktede mig.
som der godt vil hjælpe mig igennem programmet. Min mor, hun er begyndt at leve af healing og at sælge fiskeolie og hjælpe andre med det. Og hun har allerede begyndt at, finde virkelig mange kunder, for hun havde sådan en affirmation, at hun ville få en ny kunde hver dag. Og hun begynder allerede at se rigtig mange, eller falde i snak med rigtig mange, som der er interesseret i det. Og ja, det synes jeg bare er mega sejt i hende. Tusind tak for at I så med. Husk at subscribe og like and peace. Velkommen.